jeg smage til aftensmad. Au. Er der noget galt, eller hvad? Nej, der er simpelthen ikke noget galt. Skal du høre min dag? Du ved, jeg cyklede ned mod Netto, og så jeg ved ikke, om det har været en flagermus. Så begyndte den bare sådan at mure. Det er ikke fordi, at jeg er sur, men nu skal du også lige høre, at man arbejder et sted. Så skal man tage ansvar også. Jeg fik min ordre forkert, sig mig. Altså, hvad er der galt med dig? Ja, jeg synes, det er fint nok. Det er bare sådan, vi skal. Sådan. Du ved. Altså. Hold da påskeferie.